Fighter her. Lige der. Omkring shop og sådan noget. Der er en bil oppe bagved. Jeg starter ved den her fabriksbygning. Stop bilen, stop bilen, stop bilen, stop bilen. Fighter her, fighter her. De fortsætter high ground, high ground. Vi skal op, gutter, vi skal op. Push en high ground, passer. Lige op. Fremad her. Er vi oppe på bakken eller hvad? Det er de er oppe på bakken. Og de står også længere ned og Push skyder up mod Rebel, push up mod Rebel. Op mod Rebel, Så high grounden deroppe. Fuck, jeg føler bare, skal jeg det eller? Vi skal op. Ja, det eller. Du skal flanker med mig. Vi er to bag dig, Emilio. To bag dig. Kul, hvad er det, du skyder? Skyder de her, eller? Op, bro. De er deroppe. Jeg kommer bag dig. Nogen, der dipper. Der er en eller anden, der skal dippe her, tror jeg. Ja, jeg gemmer. Jeg gemmer. HB, jeg skrider alligevel. Altså, vi er rigeligt. Vi er slet ikke... Ja, jeg dør. Hey, jeg er op. Så til high ground, Ja. Solenter, jeg køber hospitalet. Vi mister en med der. Ja, bare løb til Træk tilbage her, eller hvad? Ja, så tror jeg, vi er nødt til. Der er kun lige en bil heroppe. Er der kun en bil heroppe? Jo, der er kun én bil heroppe. Pas du på, dreng. Lad nu være med at blive dumdristig. Der er nogen, der bliver nødt til at løbe så. Jeg løber, jeg fucking løber i forvejen. Jeg løber, Venstre. De her nede i den der camping-ting. Nogen, der er løbt. Er der nogen, der er løbet? Er de nede ved camping? jeg løber. Vi er 2 mand løbet. Bare fight. Jeg kan bare Jeg fight. forruden, så jeg er fucking kritisk. De kommer bag for os nu. Er det vores hvide, hvis der er den her? Det er mig. Jeg ser. Ja, vent lige. Vi ved ikke, om de holder right hand, bro. De fortsætter altid. Det var længere bagud. Længere bagud. Kul, jeg er bag dig. I ser en. Jeg har skåret med, bro. Skyd ham der med AK. Hvordan? Han er i fuldstændig taget. Hvorfor? For de andre, det kan være, de lidt... Jeg pusher ham der. Bare spray den, push. Bager. Ja, træk ned her. Frem til Rebel, er der også på Rebel? Ja, vi er helt op på Rebel. Lad os sted her. Han er død. Er det også der render rundt ned ved top? Emilio, kom længere op. Jeg fighter med alene. Fighter 5 mand. Ja, vi kommer nu, bro. Der er en bagfra her. Kom med. Ja, op ved det der sted der. Emilio. Ja. Der er Rebel. Vi kan se ham. Hvor er han, bror? Han er lige for mig. Jeg pusher, jeg skår. Vent. Det er mig, der står nede ved den gule butik. Ja. Det er mig, der ved den gule butik. Jeg kommer ud for ham nu. Hvor er de i forhold til dig? Bare på vejen. De pusher mig. En. Han er død. Rebel. Over fra venstre, ja. Den er bare på Rebel. 2 på Rebel. Dem der løber med mig, vi går og hjælpe dem ved Rebel. Kom. Jeg er lige bag dig. Jeg kan ikke se nogen med Rebel, så jeg ved ikke, hvad det er, I snakker om. Ja, det er jeg ser. Kører i rød nære, gutter. Jeg er deroppe på den helt store bakke. Og der er en op på bakken, gutter. De er mange her. Hvor her? Men I er deroppe på den store bakke, Shivabs. Ja, det er det ikke. Tilbage. Ja, alle sammen træk jer lidt tilbage, hvis I kan. Den der bil bag. Ja, de pusher mig. Er det vores eller dem, der står på bakken? Han er low. Dem står ret meget på bakken. Dem står ret meget på bakken. Modsatte bakke, der er de rigtig mange. Jeg skal bruge det her. Jeg sagde træk jer. Så kommer jeg igen. Det er også, der render rundt ned. En af dem. De pusher venstre. Kul, du skal styre dig. Nej, luk nu røven, man. Styr dig. Please. De trækker sig fra bakken, nu jeg kom bag, men de trækker sig. På Rebel 2. Kom lidt tilbage her. Jeg kører en rød nære. Ja, kør til højre. Bag for os. Stadig folk op ved Rebel, eller hvad? Ja, jeg er kun mig tilbage, der pusher mig for Rebel her. Skal vi bare prøve det, eller hvad? Ja, prøv at trække, Sjøren. Kul, kom ind. Vi hjælper ved Rebel. Ja, jeg skal med her også. Er det dem bag os, eller Kom nu ind. Jeg ved ikke, hvad Ace han laver. Jeg siger træk jer, og så fordi de står en milliard mennesker deroppe. Og så bliver han fucking ved med at løbe i hovedet af dem. Altså, er han fucking dum, eller hvad?
stikker vi den, eller hvad? Ja, hold din kæft. Hvem er Bison? Rebel her. Altså, jeg er allerede I kan bare Og der er en ud, de trøjer, Bison, Dem, stop. Der løber også nogen ned til højre. Er vi oppe i Rebel? Ja, vi er på vej mod Rebel. Okay. En ram. Kom så Golf i XI, kom så. En til død. En død. Jeg bliver skudt hårdt. Længere op ad Rebel. Længere mod Rebel. En gas. Rigtig mange over på den anden side. Tag cover. De kan også, der kommer fra Rebel, vel? Rolig. De pusher os alle sammen. De trækker tilbage. Træk ud. Der kommer også bagfra. Træk længere tilbage. Der kommer en bil her. Bil her, folk til højre, folk bag os, gutter. Kom ned og så cover. Kom ned i gravene her. Russia er fucking Skal vi mange. snikke den? De kommer fucking mange, dog. Ja, jeg tror også. Det er mange nu. Ja, det er det.